Ja, hvordan skal jeg starte det? Ja, altså det har jo faktisk ikke været den bedste sæson for mig personligt. Har haft rigtig mange skader og haft rigtig ondt i mange af kampene. Det startede meget godt. Jeg spillede fra start af i starten af sæsonen, men fik så en skade, og jeg fik en følgende skade på det også. Og det spillede jeg med i 2 måneder, tror jeg. Og så besluttede jeg mig for at holde en pause sammen med fyserne. På et eller andet tidspunkt skulle jeg holde den, når vi spillede mod Tottenham i semifinalen i Carabao Cup, og det skulle være ligesom den sidste kamp. Og så var jeg ude i 7 uger hen over januar og februar, kom tilbage i marts. Og efter der spillede jeg jo ikke fast og kom kun ind i de sidste dele af kampene. Og ja, vi spillede godt, men vi fik ikke resultaterne på vores side, og vi nåede ikke at få den her direkte oprykning. Splash, den tog Watford foran os. Så ja, vi var sådan lidt skuffet over det, men stadig havde vi fået flere point end sidste sæson. Og vi skulle til at spille de her playoff-kampe mod Bournemouth, og der tog jeg fat i Thomas og sagde, at jeg synes, der var størst chance for, at vi kom i finalen, hvis han spillede med mig fra start af. Og jeg havde mentaliteten til at spille de her kampe, med al respekt for de andre spillere, som havde gjort det fantastisk i de foregående kampe. Men jeg tror, jeg sagde til ham, jeg tror bare, at vi har brug for noget anden energi i de her kampe, hvor der er så meget på spil. Og startede jeg ud i den første kamp, og vi kom bagud, og så kom jeg ind til sidst og gjorde det meget godt. Og vi fik nogle store chancer, som vi skulle have scoret på. Og så i anden kamp der, så sagde han, er du klar til at starte inden? Og jeg sagde, selvfølgelig er det. Du vil ikke komme til at fortryde det. Hvis du spiller med mig, så kommer vi i finalen. Og jeg tror ikke, han fortryder nu i hvert fald. De 2 kampe, semifinalen og finalen, det er det vildeste, jeg har prøvet. Slipped in by Dalsgaard, away by Smith. Emiliano driven in and turned in! Marcus Boers! Brentford's fate is at their feet! Både fordi at der var fans tilbage på stadion, og det var på hjemmebane, og der var så fed en stemning. Selvom der kun var 4.000, tror jeg, så føltes det som om, der var udsolgt på vores stadion der, og der var vanvittig stemning. Det var den vildeste kamp, jeg tror, jeg har spillet semifinalen, fordi at vi kom bagud i starten efter 5 minutter. Der var straffespark, der var rødt kort, og vi skulle hente en 2-0 nederlag. Og så i anden halvleg stak det hele af, og vi får scoret de 2 sidste mål. Hvor jeg også lavede en assist, og hvor det, jeg har aldrig jublet så meget. Indtil ugen efter, hvor vi så vandt finalen, ikke? Og ja, jeg tror aldrig, jeg har været så glad i mit liv, da vi vandt der efter kampen og jublede med pokalen. Rasmussen qui va tenter de rejouer derrière. Et le deuxième but, c'est parfaitement joué. Cette équipe de Brentford s'envole dans cette finale. C'est magistral tout simplement. Mathias Jensen qui avait trouvé la passe pour le buteur Emiliano Marcondes. 2-0 pour Brentford. Ça n'est pas plié, mais en tout cas, ce qui est clair, c'est que dans ce match, pour le moment, eh bien Brentford... Det er det fedeste at løfte et trofæ. Det er ubeskriveligt. Jensen, han var jo helt grædefærdig efter kampen. Og jeg var lidt rørt, men jeg var så glad, at jeg ikke kunne græde. Jeg fik lidt tårer i øjnene, men jeg var i sådan en fornemmelse og følelse af, at nu skal jeg bare juble og løb rundt, og jeg kunne næsten ikke være i mig selv. Jeg kunne ikke stoppe med at smile og løfte det der trofæ. Jeg tror, vi lavede den der millioner gange den aften. Men jeg kan huske, at jeg så Jensen lidt efter slutfløj, hvor han bare stod og tudede. Og det blev jeg lidt rørt af. Og så senere på aftenen
var der jo selvfølgelig masser af jubel, og da vi kom tilbage på stadion, var der så mange fans, og vi kunne ikke komme ind med bussen, og de store hamrede og smadrede ruderne og sidespejlene på bussen og sådan noget. Så det var den fedeste og vildeste oplevelse, jeg har prøvet. Og så stjal jeg faktisk pokalen med videre i byen, da vi skulle senere i byen. Så var vi på stadion, på vores eget stadion, og der stod pokalen, og så sagde jeg tager altså den her med i byen, og de var sådan, nej, det er ikke så god idé og sådan noget. Så siger jeg, jo, jeg skal nok passe på den og sådan noget, jeg giver ikke slip på den. Så siger jeg, du skal fandme love, at den kommer tilbage her og er her i morgen tidlig, så det skal jeg nok love og sådan noget. Og så lige da vi kommer ud faktisk af stadion, så står der nogle fans, og der er sådan en pop nede på hjørnet ved vores stadion, og der er nogen for fansen, der får øje på den der pokal der, og siger, kom herover. Og så siger de, gå lige ind og vis den hurtigt til fansen inde på poppen der. Og så går jeg ind på poppen der, og så sidder der bare så mange fans, og de kommer alle sammen hen og løfter mig og prøver at tage trofæet væk fra mig. Og jeg har lige fået at vide, at jeg ikke må give slip på det, så det var meget overvældende. Der var så mange glade mennesker. Også et historisk øjeblik for fansen også. Jeg vågnede op der om morgenen dagen efter med et par beskeder om, hvor pokalen var, om jeg stadig havde den, og om den var gået i stykker og lidt af hver. Så kiggede jeg lige rundt omkring, og så lå den heldigvis ved siden af mig. Så jamen nu får jeg selv hele guldgysene bare at tænke på, hvad vi har været igennem sammen med Jensen, fordi at vi kom hertil som 14-årig. Jeg tror, han måske kom som 13-årig, da han er et år yngre end mig. Men at vi har spillet sammen, både i Farum og så på U16 og U17, her U19, og så Superliga, gået på KIS efterskole sammen, og blev kørt frem og tilbage der, op til Farum station, og jeg havde nogle togture sammen og skulle gå hele vejen op til stadion her sammen, og da vi har mange minder, at vi så også kan løfte et trofæ sammen og rykke op i Premier League sammen og have de her ude for Danmark oplevelser sammen. Det er stort, og det tror jeg ikke, der er mange, der oplever med så tæt en ven. Og det er jo også igen kæmpe cadeau til Nordsjælland, at der kan være to spillere, som er ude og opnå store ting i Europa og i så stor en liga, som Championship er og nu Premier League. Ikke? Jeg tror, Nordsjælland har hjulpet mig og også de andre spillere på at tænke på en anden måde, end andre fodboldspillere gør. Vi startede med at have character development sessions her, som er meget unge og begynder at have tanker på, hvordan man kunne hjælpe andre mennesker i en meget ung alder, og hvordan man kunne være mere engageret med og engage mere med fans og de forskellige communities, samfund omkring at give tilbage til andre, hvor man selv har været. Og det var noget af det, jeg tænkte meget over som spiller, hvordan man kunne få mest ud af det. Og det tror jeg ikke, jeg har fået andre steder. Specielt ikke i Danmark, og nok heller ikke her i Europa, tror jeg ikke rigtig, man tænker på den måde. Og det er jeg sindssygt taknemmelig for. Altså, og jeg vil altid have FCN i mit blod. Altså, det vil jeg, og det er ikke noget, jeg bare siger. Altså, jeg vil altid Nordsjælland vil altid have et specielt plads i mit hjerte, fordi jeg har været her mere, end jeg har været i skole, og jeg har været mere her, end jeg har været derhjemme. Nordsjælland har opdraget mig mere, end min far har, ikke? Så i hvert fald i min ungdomsår. Og den måde, jeg tænker på, er meget på grund af Nordsjælland. Ja, altså jeg har i hvert fald fået mere opmærksom på mental health, både på grund af de sessions, vi har lavet her, og kunne give tilbage af sin personlighed og udvikle sig den vej. Nu har jeg en bror, som har været psykisk syg, lige så længe jeg kan huske, stort set. Så jeg tror, at det ligger meget tæt på mig, at kunne hjælpe andre, men også at kunne vise det selv og tænke selv over det.
Jeg har selv en mental træner, og jeg tror, at alle kunne have brug for en life coach eller en, som de kan spare deres tanker med og få hjælp igennem. Og så er det selvfølgelig at udleve det i sit liv også. Altså ikke at kun at snakke om det, men også at ture og gøre det i sit liv og på fodboldbanen. Ture og gøre nogle ting. Men også ude for banen og ture og være lidt anderledes og gøre det, der giver en værdi. Og den største værdi er for mig at vinde og spille. Så jeg tror, da jeg kom til det stykke, hvor jeg tænkte, at jeg gerne ville spille, og jeg virkelig troede på, at spille med mig, det var den rigtige løsning og den største chance for, at vi ville komme i Premier League, så tror jeg bare, det blev igen, hvor jeg ikke ville fortryde noget, når jeg har forladt klubben, eller når jeg en dag er færdig med min karriere, vil jeg ikke fortryde noget. Ja, og det er igen det mindset, jeg har haft hele min karriere. Jeg vil ikke stå tilbage og kunne sige, at jeg ville ønske, at jeg havde trænet lidt mere, eller jeg havde brugt lidt mere tid ude på banen og træne mit frispark eller sparketeknik, touch. Ja, jeg tager ned til Right to Dream, fordi at, jeg synes, det er en mega fed historie for Nordsjælland, og også akademiet og tankerne omkring at hjælpe folk i Afrika, i Ghana, og få ligesom, givet tilbage og få løftet et stort potentiale, der er dernede, men også at hjælpe mennesker, som ikke har de samme muligheder, som vi har her i Danmark. Og som jeg måske selv har haft i forhold til mange af mine venner og andre danskere. Så det er noget, jeg kan nikke genkendende til. Men det er noget, jeg har tænkt over i længere tid, og jeg kan rigtig godt lide den her måde, som det bliver gjort på, og akademimåden at skulle træne unge spillere og udvikle dem. Specielt fordi de ikke har mulighederne, som vi har her i Danmark. Tanken om, at der er nogen, som er født et andet sted, gør, at de ikke har de samme muligheder, som vi har her i Danmark for eksempel. Det gør lidt ondt, synes jeg. Jamen, jeg skal jo lave min frisparkskole, som jeg også lavede her sidste år. Og som jeg også lavede i Midtjylland. Og det glæder jeg mega meget til. At skulle være dernede sammen med drengene, med spillerne og træne og se, hvor gode de er til at sparke. Og se, om jeg kan få udviklet nogle af dem. Ja, det vil være kæmpestort, hvis de om et par år kan huske mig og sige, at jeg sparker på den her måde på grund af Emiliano. Det vil være kæmpestort. Ja, jeg har jo set Kofod i hvert fald sparke den ind på frispark. Og vi har trænet sammen, så det blev jeg lidt rørt af. Ja, jeg tror som fans, så skal man være, ja, også være stolte af at se en spiller, som har været her, få succes andre steder, fordi at det, med al respekt for Danmark og Superligaen, så er det jo større, og jeg tror, glæden ved at se en af sine akademispillere gøre det godt i et andet sted, vil være endnu større og endnu mere, endnu mere glæde ved det. Fordi det er sværere, altså det er det. Så jeg tror, som fans og som dansker, at kunne se nogle af spillerne, som har været her, spille i andre ligaer og få succes, det er et kæmpe cadeau til hvad Nordsjælland har gang i. Og jeg tror ikke, der er andre klubber, som har så mange ude og gør det godt i Europa. Og det er noget, jeg selv er stolt af at være en del af. Altså, og kunne se nogle af mine venner og nogle af dem, jeg har spillet med her, gør det godt i Italien og Tyskland og andre ligaer. Det er noget, jeg føler nærmest, det er sådan en familie, og jeg snakker også jævnligt med dem, og ligesom, det er som om, vi har et fællesskab sammen, at vi har været vi er opvokset sammen, og vi er for samme koloni.
ja, der vil altid være sådan et bånd mellem Nordsjællandsspillere ude i Europa. Jeg forstår godt, at fansene de gerne vil se deres bedste spillere spille på stadion og se dem hver weekend. Men jeg tror bare, man skal se det i større billede, at en spiller får succes i større ligaer er endnu større, og det ser man ikke i andre klubber i Danmark. Der er selvfølgelig nogle tilfælde, men altså, Nordsjælland er klart den klub, hvor der kommer flest talenter ud i Europa og bliver solgt. Så det tror jeg vil som fan vil være og er mere stolt af. Og så kan det godt være, at man ikke som fan ser dem hver weekend, men man kan så se dem i tv, hvor andre fans ikke kan se dem i tv i Premier League eller La Liga eller Serie A, eller hvad det nu er.